Hello? Hjertelig velkommen. God aften. Skal vi se, hvad når jeg starter herovre ved mig på min computer herovre, så kom der lige lidt reklame, tror jeg. Nej. Ingen reklamer. Det var da dejligt. Dem slap vi for i aften. Vil jeg sige. Det er jo skønt. God aften alle sammen. Og velkommen til. Jeg skal lige have den her væk her, så vi ikke får det der flimmer på skærmen. Og så skal jeg lige have rettet mig lidt til her, så vi kommer ud der, hvor vi kan se, hvad jeg laver. Sådan. Så kan I bedre se, hvad der er, jeg har gang i. Godaften, godaften. Vi skal smatte i aften. Og vi skal ikke lave jul. Sådan. Det er sådan noget, vi skal lave i aften. Har du ikke haft internet, Lene? Har du været ude? Det var da forfærdeligt. Det må jeg sige. Den står på kaffe med lidt af det gode i aften. Jamen, ej, det var da forfærdeligt, Lene. Det er godt, du har de skrabt rum, hva'? Ja, stakkels børn. Det er godt, de ikke var hjemsendt samtidig, var Lene? Det kunne have været kønt. Så kan det være, at du har flyttet. Hej alle sammen. Og nu er det københavnerne, der er lukket ind nærmest. Og Lene, så bliver I fri deroppe. Sikke noget. Nå, men jeg har taget en masse, jeg har taget simpelthen sådan, hvad jeg kunne finde med. Og det er Distress Sprays derinde, vi leger med i aften. Og jeg har også en lille smule af den her oxidspray med. Kan vi også bruge lidt af. Tænker jeg lidt. Og så har jeg crackle paste. Der har jeg været ved at lave noget crackle på nogle af dem, fordi det tager lige sin tid at tørre det her. Så. Og så har jeg en stak stak stempler med uden lige her. Og der har jeg altså opgivet at liste dem alle sammen. Fordi jeg har taget dem, jeg sådan lige kunne finde over i min vogn. Og nogle af dem kommer vi til at bruge, og de fleste af dem kommer vi slet ikke til at bruge. Men I kan se, der er sådan lidt af hvert. Jeg har taget noget med nogle sjove figurer på, og noget med nogle tekster på, og sådan lidt mixmedia ting og sager. Der var lidt nogle sådan nogle fliser på den her, ikke? Og noget tekst på den der. Der er også tekst på den der. Altså, jeg kommer jo ikke til at bruge begge dele, vel? Men der er sådan lidt forskelligt. I finder, hvad I har. Ikke? Der er sådan lidt, man godt kan bruge her, ikke? Så der må I altså lige selv bare finde det, I har. Så har jeg et enkelt stencil med. Det er, fordi jeg har sådan en eller anden idé med den her stencil, tror jeg nok. Og så har jeg, der var ikke rigtig nogen, der kom med nogle emner til, hvad der skulle være på kortet. Så jeg har selv fundet på. Jeg har fundet mine bolcher frem.
den er bare blendet, den der baggrund, den med to blå farver. Så har jeg også taget den her med, fordi jeg tænkte, den er der ikke så mange, har jeg ikke set så mange lave noget med. Den er simpelthen så vildt flot, den her vingeting. Og så tænkte jeg, den kunne man godt sådan lave en lidt drengeudgave af et splatterkort. Ja. Med vinger på. Jeg har skåret den i to forskellige materialer. Bare sådan for, at det kunne være sjovt. Det er en spejlsølv, og så Tim Holtz sølv. Så alt efter, hvad man bedst kan lide, så er den ene meget blank, og den anden den er lidt mere mat. Okay. Det kan være, du kun er kaffemedlem, Kirsten. Det er der rigtigt. Det er der flere, der er. Der er 40, der har valgt det medlemskab til 9 kroner, og der kan man ikke se film. Der støtter man bare kanalen. Der får man ikke en skid for pengene. Så det er der rigtigt. Det er der, jeg tror, der er en 30-40 stykker, der har valgt det. Og så kan man ikke se det. Men det er fordi, jeg skal lave to forskellige niveauer. Jeg kan ikke bare lave et medlemskab i den der klub der. Det er sådan noget YouTube. Det er sådan en beta-version, det der medlemsaløje der. Har du valgt den til 19 kroner? Ja, så ved jeg ikke. Så er det fordi, du ikke er logget ind eller et eller andet andet. Fordi det skulle du gerne kunne se dem alle sammen under fællesskabstappen op foroven. Så. Og så de her bolcher her, tænkte jeg, vi kunne lave et med. Men nu vil jeg lige vise jer, hvordan... Jeg har også nogle små tekster og sådan lidt af hvert med herovre. Og vi skal bruge noget akvarelkarton. Jeg har lavet et stykke her. Og så har jeg lavet et stykke, der passer nogenlunde hertil. Og her har jeg taget den fra Tim Holst, den her, eller Rangers akvarelkarton. Og her har jeg den billige 200 grams akvarelkarton. Man kan sagtens bruge den billige, men det, man kan, som man kan se på den her, så bliver det sådan lidt bølget, og det bliver sådan en lille smule ujævn, men det kan man sagtens. Jeg har lavet sådan en, der passer til sådan et slimkort her. Og så har jeg lavet en, der passer til den her. Den skal vi lige have skåret lidt ned. Og så til har jeg lavet en 10-10'er, hvor jeg kan lave en lille en på. Ikke? Hvis jeg gerne vil det. Flyvende bolcher, ja. Ej, vi skal nok ikke bruge det på det samme kort, Pia. Det tror jeg ikke. Det tror jeg simpelthen ikke. Så har jeg lavet, snydt lidt og lavet den her først, fordi at jeg har lavet den med krakeleringspasta. Og det skulle sådan lige tørre lidt. Ja, ikke? Og den ville jeg sådan lidt. Og så har jeg lavet en her, hvor der ikke er farve på, men hvor der også er krakeleringspasta på, som bare tørrede inden at jeg er... Og det er krakeleret rigtig smukt, det her. Det er på den tynde. Og det her er også på den tynde. Ja. Så det er sådan, man kan gøre det. Men lad os prøve at lave sådan en helt almindelig standard en først, før vi begiver os ud i de der. Og det er ikke særlig svært at lave det her. Det kræver noget farve. Nu kan vi jo så lave en blå. En, som passer til vingen måske. Ikke? Med sølv på. Og lidt grå måske. Ja, ikke? Skal vi tage den nye, den der speckled egg, den er der mange, der har. Okay. Og så har jeg en chipped sapphire, en mørkeblå. Og så har jeg en smoked, hickory smoke, en grå. Okay. Så kan vi lave sådan en blågrå ting. Og så har jeg sølv her på spray. Så skal jeg bruge min varme blæser her. Og jeg skal bruge noget vand. Okay. Så.
så skal jeg bruge noget vandfast blæk i sort. Der har jeg den her Versafine med, den er vandfast. Man kan også bruge den anden, den her Versa Clear her. Versa Fine Clear, den er også vandfast. Og man kan bruge Archival her også. Den er også vandfast, ikke? Så det kan man gøre, som man vil her. God aften alle sammen. Så vi er ved at være her alle sammen. Ja. Nu må vi skynde os til det her, mens valpene de sover. Jeg tager noget vand og kommer på her først. Bare lige sådan. Og så tager jeg min farve, og jeg sprayer ikke med den. Jeg tager lige så stille min farve, og så dupper jeg lidt med den hernede. Sådan her. Så jeg bedre ligesom kan styre, hvor det kommer hen af. Ja. Så er det sådan ligesom om, at jeg har mere kontrol over det. Ja. Sådan. Og så prøver jeg at give det lidt mere vand. Og så tørrer vi. Der skal ikke ret meget farve til det her, vi laver. Så. Og de steder, hvor jeg sådan får noget søværk hernede, så tager jeg lige og tager noget af farven af, hvis jeg synes, at det bliver for meget. Ja. Så. Så kan jeg lægge lidt mere vand på her. Og så kan vi tage den grå og lægge lidt på af den. Ja. Så. Ja. På den måde her, der får man sådan lige så stille lavet mange farver det samme sted. Altså lidt mere kontrol over det, end hvis man nu gasserterer. Sådan, ikke? Og spray. Mika spray, den har ikke nogen Mika spray, den har ikke noget farve i sig. Det er bare enten glimmer med på vand. Den her, den er sølv. Den har ikke rigtig glimmer i sig. Sådan. Så laver jeg lidt hernede. Jeg vil godt have lidt mere den lyse blå. Den forsvandt næsten. Ja. Så. Og det kommer kun derhen, hvor der er vand, kan I se. Det stopper ligesom der, hvor vandet det stopper, ikke? Ja.
Sådan. Altså sådan her kan vi jo blive ved med at lave sådan en lille sø hele tiden, og så lave noget, lægge noget farve i, ikke? Og så tørrer det. Så får man rigtig mange lag i det her, ikke? Det kan man sagtens. Man kan jo gøre, hvad man vil. Det er jo bare at lave nogle splat baggrunde. Som sådan. Så. Så tager jeg nogle af mine oxider her, hvis jeg nu har nogle. Jeg har weathered wood på oxid her. Den kan vi tage. Det var ikke oxid. Speckled egg har jeg også her. Se nu der, nu faldt strøet og alt farven ud af den der mørkeblå. Det var rigtig træls. Skal I lige se her. Katastrofe, det skal I næsten se. Se lige her. Sådan er det, når det er sådan, man ikke skruer propperne på. Ikke også? Så gør lige det en anden gang, ikke? Skru lige proppen på. Panik, panik. Jeg tager lige noget mere af det her noget her, så jeg ligesom kan få det stoppet, inden det går helt i galt, ikke? Sådan. Så. Jeg har siddet og rodet hele eftermiddagen. Og jeg har tænkt på, hvornår det må ville gå galt. Og så er det selvfølgelig, når det er en mørkeblå. Det er klart. Det er jo ikke, når det er en eller anden lys farve, vel? Så. Skal jeg lige have reddet det her under neden her. Se lige min lineal her. Sådan. Panikken er afblæst. Det er godt, det er vandfarve, det her, ikke? Men selvfølgelig ærgerligt, at der går alt det farve til spilde. Det er der til at blive helt dårligt over. Men sådan er det jo. Så. Katastrofen er over. Ja, der er det smat. Så skal jeg lige have jer med herover igen. Sådan. Nå, men nu har vi i hvert fald fået mørkeblå på over det hele. Nu tog jeg, hvad var det for en, jeg havde fundet her? Det var speckled egg her, og så var det weathered wood. Den der, det var en spray stain, det var ikke en oxid. Det er sådan lidt sjovt, at en af de her oxid, eller hvad jeg har fået her, er de her, der ikke er oxid. Der var en af dem, der havde fået en kugle i sig. Den her, der hedder Bundle Sarge, der er der kommet en rystekugle i. Det er en fejl over på fabrikken. Se nu her, nu har jeg blå ud over det hele. Nå, nu tager vi lige den her, og så giver vi den lige nogle splatter og sådan. Fordi det kan vi godt lide.
Sådan, ikke? Og hvis man så gerne vil lave det lidt ekstra smart, så tager man lige den her og giver den en hvid, eller giver den noget vand, fordi så oxiderer de jo, de der pletter. Så bliver de sådan lidt sjove, ikke? Så bliver de sådan lidt grålige i midten, ikke? Ja. Ja, det er da godt, det ikke var lilla. Sådan. Og så kan vi lige prøve anden. Se, den bliver rigtig fin her på, ikke? Sådan, ikke? Det tror jeg. Så skal vi lige have fundet nogle stempler på den her. Og jeg kunne godt tænke mig, at det blev... Skal vi se her. Her er sådan en af dem her. Det kunne det godt blive. Og så kunne det godt blive... Den der. Nu når vi er ude i sådan noget. Og så den her, der er det en, der hedder Use Your Wings hernede, ikke? Den kan vi bruge. Ikke? Den tror jeg også, vi har på sådan en chip ting. Det ser vi lige på, om den skal på i stedet for. Skal jeg ikke lige have den her gjort helt flad, vel? Og så er det, vi bare starter med det her. Vi starter med den, hvor der er noget tekst på. Det er den her. Den her, den ved jeg, der er rigtig mange, der har også, fordi den har jeg brugt rigtig meget også. Den der hedder nummer 302. Den er super fin. Og så finder jeg mit sorte sværte, hvis jeg kan det. Det var her under neden. Og så tager jeg lige fat i den her. Og jeg gør bare lige sådan her. Og så vender jeg den lige om. Og så gør jeg lidt hernede. Og så tager vi måske nogle tal deroppe. Sådan. Så er det nok med den. Så tager vi lidt herfra. Måske den hernede. Så. Og så kan jeg rigtig godt lide tal. På den her, der har jeg de her fantastiske tal her. Dem er jeg jo ret begejstret for. Og specielt femtal, det er jo mit yndlingstal. Så det skal på der. Ja. Og så sætter vi de andre måske her. Og lidt herned af de midterste tal hernede. Der. Ja. Så. Jeg tror, den er ved at være der. Se, nu fik jeg sort finger også. Ikke? Hej Marianne. Sådan. Og så skal vi have fat i vores sølv. Den her sølvspray. Det er sådan en, man ikke skal løbe tør for. Jeg har altid en ekstra af dem. Fordi jeg bruger den faktisk tit. Og så laver vi nogle splatter med den. Og den er jo sådan sølv.
Den er jo ikke sådan en glitter ting, vel? Sådan. Så kan I se, det er sølv. Det er ikke glimmer. Det tænker jeg godt, I kan se, ikke også? Så tørrer vi også lige det. Altså, man tørrer jo meget, vil jeg sige. Så. Så er den sådan, som jeg gerne vil have den, tror jeg. I ser det. Ja. Så skal jeg have fat i den her, og så skal jeg skal lige herop og se. Fordi jeg har sådan nogle chipkogtager. Der må være sådan en, der hedder brug dine vinger, eller sådan noget. Det plejer der at være. Der plejer at være forskellige ting. Der er også nogle i dem her. Det skal du se her. Om jeg ikke kan finde noget i nogle af dem her, det tror jeg, jeg kan. Ja. Det er det sikkert ikke, Lone. Du skal ned og trykke på den der med tandhjulet på, og så sætte den op i opløsning. Nu skal jeg lige have skåret lidt af den her, sådan at den bliver, jeg får en kant rundt om. Jeg tager lidt i den her side her. Det bliver sådan lidt på øjemål. Og så tager jeg lidt over i den her side også. Sådan. Så tager jeg den her rasper. Og så rasper jeg kanten. Det er dem, der er medlem af YouTube-kanalen. Man kan være medlem af kanalen, og så får man sådan en lille badge der, og så skifter det farve alt efter, hvor længe man er medlem, når der er nogen, der begynder at få en anden farve. I kan se, at nogle af dem, de er lidt lysere, de er lyseblå, ikke? Det er fordi, man har været medlem i en måned eller mere. Så skifter de farve, de der. Dem, der er grønne, det er nye medlemmer. Det er simpelthen så fantastisk, de har fundet på det der. Så. Så. Så har vi den her. Så sætter vi den der, og så sætter vi vingen her i midten. Ja. Sådan. Ja. Så tager vi lige noget tape og sætter på. Og så ser vi lige, hvad vi gør herinde midt på.
Ja. Har vi snart et kort i blot. Ja. Sådan. Så tror jeg, jeg skal prøve at se, om jeg kan finde noget sølvsnor eller sådan noget lignende herinde. Lige til at lægge under neden. Det kunne være lidt sjovt, ikke? Jeg har sådan noget meget, hvis jeg skal få fat i det, fordi det ruller sig jo selv ud. Jeg har sådan noget her. Det er bare næsten ikke til at se. Men man skal nok bare have en masse af det. Ja. Rulle noget af det ud, hvis jeg kan det. Har du glemt, der var film? Nej, ja, det er brune, det er Nena. Lige den her. Ellers så er det kvistkarton, jeg har til de andre. I kan se, Nena, den er ikke helt så... Den er ikke helt så grov. Den er finere i... en kvistkarton, den er. Eller glattere. Nu prøver vi lige det her, om vi kan finde ud af det. Skal lige have en saks. Og så prøver vi at sætte det der i midten. Hvis vi ellers kan det. Den er ved at være tom, den her. Det er lidt træls. Fordi den er så god. Nu skal jeg se, jeg har noget i en lille en her. Jeg tror, jeg kan få noget af det ud, måske. Så. Og så ser vi lige, om vi kan få det her til at sidde nogenlunde. Sådan uorganiseret pænt. Der, ikke? Det er aldrig nemt det her, at få det til at blive pænt. Det er altid så svært. Jeg tænker, I kan ikke engang se det, kan I? Det er sådan noget snor her. Eller sytråd i sølv. Men lige skal prøve at have... have styr på. Sådan. Så skal vi også have lidt lim på den her. Ja. Så prøver vi at sætte den midt i. Sådan der. Den der, den gider ikke at stikke op lige der. Sådan. Så prøver vi at se, hvad vi har her. Om der er noget, vi kan bruge. Det er der nok. Der er vist sådan en her med sølv bagpå. Sort med sølv her. Okay. Der er sådan en her, der hedder Believe in Yourself. Den kan vi måske godt gøre. Den kunne godt være her på, ikke? Sådan dernede. Ikke? Jeg sætter den nu lige på nogle skumfiduser.
sådan at vi får den til at være lidt op i højden her. Sådan. Og en her. Så. Ja, det bliver et fint kort det her, ikke? Nu prøver vi at lave et, der passer til bolcherne. Hvad farve skal vi lave det? Er der nogen, der har ønsker til det? Vi kan jo altid lave det i Victorian Velvet. Det kan vi jo altid gøre. Eller en anden lyserød sponge sugar har vi også. Den der. Den tror jeg også, jeg har i oxidblæk, hvis jeg kan finde den. Der. Det kunne man jo altid gøre. Så. Så bliver det et fint kort, det her, synes jeg. Så kan man sætte nogle prikker og sådan noget, hvis man vil det. Nogle dots og sådan lidt. Det synes jeg jo ikke lige til sådan et kort her. Men det kan man jo selv bestemme. Om man synes, det er sådan, det skal være. Hey. Orange. Jeg har sgu ikke nogen orange, tror jeg. Det er jeg ked af. I skal ikke sige lilla, bare fordi at I ved, at jeg ikke er så glad for lilla. Jeg har faktisk lilla her. Se her. Og mild lavender i lilla. Men det er de eneste to, jeg har i lilla i spray. Så det bliver sådan lidt træls med det. Vil jeg sige. Den ene er oxid, og den anden er ikke oxid, så det er sådan lidt dumt. Den nye røde. Ja. Jeg har jo sådan en her, jeg har, hvor jeg har lavet sådan noget. Se, det var så kort nummer to, ikke? De bliver nu så fine, de her. Det synes jeg. Crackling Campfire. Det ved jeg heller ikke, om jeg har. Det skal jeg prøve at se efter. Jeg har slet ikke taget nogen røde frem, fordi jeg tænkte, vi skider ikke mere julerød. Hvad har jeg her? Har jeg nogle Crackling Campfire? Der er en Crackling Campfire. Jeg tror ikke, jeg har den i oxid. Det tænker jeg ikke, den har. Ja. Så skal vi også næsten have bronze til. Ja. Tror jeg. Rød og blå og grøn. Ja, det synes jeg også. Og vi skal lave bolcher jo. Det her bliver jo sådan set meget sådan. Skal se her, vi kan tage noget gul til, men det bliver jo sådan noget meget rødt orange noget, tænker jeg. Okay. Og hvad har vi af oxid og spray med turkis, ja. Så er vi bare blå igen, ikke? Jeg skal lige se, om jeg har den der Crackling Campfire. Det tror jeg ikke, jeg har.
Jeg har noget gul, tror jeg. Så. Og spray med her, måske. Nu laver vi den her i rød, og så gul, ikke? Og sådan lidt. Så prøver vi at se på den. Så ser vi, om det bliver til den her, eller det bliver til noget andet. Det går, hvad det ikke bliver til, til bolcher. Men så har vi nok noget andet hårdere, vi kan bruge. Nu tager vi den her. Og så gør vi bare det samme. Og så tager vi Crackling Campfire her. Og så lidt Mustard Seed. Ja? Og så ser vi, at, hvordan det bliver. Den er jo nærmest orange, den her, ikke? Nu skal jeg nok huske at skrue det her i, så de ikke får dårlig nerve over det her. Ja. Så skal jeg lige have den her på her. Sådan. Og så prøver vi lige at give den noget mere vand. Nu er det her jo den billige akvarel, ikke? 200 grams akvarelfarven. Og prøver vi at se, hvordan det går. Ja, de er fine, de her farver. Der er ikke noget vej med dem, kan man sige. Bortset fra den orange. Og det er vi ikke så vilde med her i huset. Der er lidt mere gul i det her. Ja, ikke? Jeg skal næsten have en eller anden kontrast til det her. Det er sådan lidt... Vi tager noget af den her bronze her ligger i, tror jeg. Bare sådan for sjov skyld, ikke? Fordi det bliver sådan lidt, lidt kedeligt. Sådan. Skal vi have lidt mere af den røde i, ikke? Så det er bare at sidde og få det til at spille lidt rundt omkring, ikke også? Sådan at man ikke... Sådan. Så prøver vi lige at tørre det. Uden at komme alt for meget vand i. Så stop.
stop. Pokker. Sådan, det kan godt være... Ja. Brun. Ja, jeg har ikke lige nogen brun med. Vi er snart alle farverne ude, hva'? Jeg tror, det er godt nok. Nu begynder det at ligne lidt, ikke? Lidt mørkere gul der, ikke? Sådan. Så. Nu tror jeg ikke, den skal have ret meget mere. Ja, jeg vil hellere lukke den her. Så vi ikke vælter. Så kan det godt være, at vi kan finde noget og lave nogle bolcher i noget sølvagtigt noget. Jeg synes ikke, den der bronze der, den kom så godt frem. Den blev mere til nogle sølvplatter. Nu tager jeg lige den gule her, den der hedder Fossilized Amber her i oxid. Og man kan bare bruge den almindelige, hvis man vil det. Men nu tænker jeg, at vi skal bruge oxiden, fordi det er så sjovt, når de sådan ligesom bliver blålige, når vi kommer lidt vand på. Ja. Nu splatter jeg lidt med den, og så er de jo også så kan de jo også dække over de røde herinde, ikke? Sådan, ikke? Og så hvis jeg kommer lidt vand på, så er det, de får det der oxiderede look der. Sådan. Ikke så meget på den gule, som det er på en blå for eksempel. Men de bliver sådan lidt kalkede at se på. Ja. Vi kan komme nogle karameller på. Kan vi sagtens. Skal de være guld? Jeg har også, den her, den har jeg da også i guld et eller andet sted. Det tror jeg da, jeg har. Heroppe i min. Jeg skal lige prøve at se her og se, om den ikke er her i guld. Det burde den være. Der er i hvert fald en ny en heroppe. Jeg tænker, jeg må have en gammel. Der ikke måske er så... Her er en ny en. Jeg skal lige se her, om der ikke bare er en, der var brugt noget af. Det tror jeg. Her var den. Han kalder den jo ikke guld. Han kalder den jo tarnished brass. Så kan vi godt lægge den nye væk lidt endnu. Ja, det var da næsten heller ikke til at holde ud og skulle starte på en ny. Ja. Så se om jeg kan få den åben.
Og så splatter vi lidt med den også. Vi skulle nok have stemplet først, men nu får vi lige med dem her, så kan vi give nogle flere bagefter, hvis de forsvinder for meget, når vi nu stempler. Ja. Ja, det er fint det her. Det er sådan nogle varme, fine farver. Så det er godt med det. Nu finder vi nogle stempler herovre. Finder vi nogle andre end dem, vi har brugt, fordi vi skal have gang i det her, de stempler her, vi har. Ja. Nu skal vi lige se, om vi kan finde noget, der er blomsteragtigt. Eller bolsjeagtigt, det tror jeg ikke, vi kender. Der er sådan nogle her, de kan passe lidt til det der, og noget tekst der, ikke? Og så tager vi bare de samme tal, som jeg har i forvejen, min fine nummer og tal her. Der er også en på det sæt her, der er også en her, vi godt kan lide, den der hedder 10, 57, 13. Okay. Ja, det er i hvert fald, man kan i hvert fald lege det. Altså, det er jo akvarelfarve, det her, så... Det her, det er sådan et baggrundsstempel, ledger stamps, eller scripts. Man kan også bruge den. Den her ligner meget den, der er i den med insekterne. Ikke også? Hvis I har det stempelsæt med insekterne, så kan I også bruge det. Ja. Igen. Så tager det lige sådan her. Og så pas på ikke at stempel for meget. Ja. Det skal bare lige have sådan nogle noget småtterier her. Ja. Sådan, ikke? Så er det nok med det. Så tager vi en af dem her også. Så tror jeg, vi tager den her ned. Ja, så må du i gang med noget af det her. Fordi det er jo sådan rigtig grunge, vil jeg sige. Sådan. Ja. Og så skal vi lige have lidt tal på. Ja. Femtal, det skal vi have med. Det skal være hernede. Der. Ja. Sådan. Så har vi også den her. Den er også altid god. Ikke? Tal er altid godt. Ja. Til og fra kort. Jeg har ikke lavet ret mange til og fra kort, fordi vi skal ikke holde jul. Som sådan. Jeg skal kun give gave til mit barnebarn, ellers så skal jeg ikke give gaver. Så jeg har ikke lavet ret mange til og fra kort. Alle de julekort, vi har lavet her i løbet af november, oktober-november, de er sendt i dag. Så jeg har ikke flere tilbage. Jeg har sendt alle sammen. Det er jo så fantastisk med det. Så det bliver 20 styk. Vi har lavet... Ej, vi har lavet lidt mere end 20, men jeg har sendt 20. Så jeg tror måske, vi skal have lidt mere af den her splatter på. Okay. Så det også kommer oven på det stemplede her. Sådan. Så tørrer vi det.
Og så må vi lave nogle bolsje. Nu skal jeg lige finde en bolsje dig. Den gjorde jeg et eller andet af. Hvor ved jeg ikke lige. Jeg synes lige, jeg havde den. Nå! Den er forsvundet. Er der nogen, der kan se den? Skål! Den er nok kom, den kom i her sammen med stemplerne. Der var den. Velkommen, Irene. Så. Så er spørgsmålet måske, hvad vi skal gøre her. Vi har jo også det her fantastiske metallic karton. Vi skal skære nogle bolcher i det. Ja. Det behøver jo ikke nødvendigvis at være guld. Det kunne også være en eller anden farve. Lad os se her i, hvad vi har. Det kunne være rød. Den kunne også være orange. Nej, det kunne være flot. Med nogle orange bolcher. Ja, kunne det ikke? Vi kan også tage en rød og nogle orange. Vi kan tage lidt af hvert. Behøver ikke kun at have én farve. Vel. Vi kan tage to små og så en mellemstor. Det ved ikke, om vi, den store der, den fylder jo hele kortet. Det skal vi nok ikke have. Jeg tror, vi laver en af de her orange, og så laver vi to af de andre i røde. Og så ser vi, om det ikke passer, kan blive pænt. Ja. Sådan. Og så laver vi to af de her røde. Sådan. Så satser vi på det. De bliver meget tynde, de her. Så det skal man sådan lige være lidt obs på. At de er jo sådan nogle meget tynde nogen. Jeg skal lige have sådan en her på nogle gange. Så er den lige ved at være at slidt, den her maskine. Så får den lige sådan ekstra. Så går det rigtig godt. Og så skal jeg finde min prikkepind. Den var her. Sådan. Der var et stort bolsje. Og så tager vi to af de små. Så ser vi. Om det bliver godt. Vi kan godt prøve at lave et grønt bolsje også da. Det kan vi. Skal ikke komme an på det. Så. Hvor var der et rødt? Jeg laver lige et rødt mere. Nu når jeg har lavet karton til det. Og så prøver vi at lave grønt. Sådan. Den skar måske ikke ordentligt herovre i den her side. Det skal den.
Jeg skal lige prøve at vende det rigtigt. Det er fordi, der sidder sådan en dims herovre, der ikke er klippet af her. Så. Sådan. Nu kører vi den lige igen, så vi er sikre på, at den er skåret ordentligt. En sort. Bolsje. Så. Jeg skal lige se, om der er en kraftig grøn i den her over, eller hvad det er. Der var en rigtig grøn. Så prøver vi sådan en. Jeg skal ikke komme an på det. Hej, Rene. Så ser vi, hvordan det her det bliver. Ja. Er du sent på den? Men, sådan er det jo. Vi kan nå at lave et kort mere, tror jeg. Vi skal lave det lille kort også, tror jeg. Sådan. Så. Nu ser vi her, hvordan det her det bliver. Nu vi har vores bolcher her. Så skal vi have den brugt, ikke? Sådan. Jeg har bolcher her bagpå, kan I se. Det er altid rart at have nogen, der er skåret, så det gør ikke noget, hvis man skærer lidt for mange af dem. Så kan man altid gemme dem til en anden gang. Nu skal vi lige have det her væk, så vi kan få sat det her sammen. Det er lidt svært på den her silikonemåtte at få de her små ting op, fordi de hænger lidt godt fast på det her. Hej. Og det her er altså sådan en rinketing. Den er fuldstændig fantastisk, den her med bolcherne. Det er sådan en, jeg tænker, jeg kommer til at bruge ofte. Nu skal vi se, om jeg har en hvid kortbase. Ellers så laver vi en. Her. Det her, det er den der 260 gram, så det var meget der. Kreatime. Og der laver jeg lige en der A6 her. Okay. Og så falser vi den på 10,5. Okay. Det gør jeg nede den anden ende hernede. Sådan. Så er det A6 begge veje. 10,5, det der. Og så falder jeg med den anden. Ne? Sådan. Så har jeg sådan en kort base her. Og så er den her jo for stor, så den skal vi lige have skåret lidt ned. Ja, vi må se. Det kan være. Sådan, hop, skal jeg lidt mere den her vej. Sådan. Og så laver jeg bare det samme. Jeg krasser lige kanten, så den ikke er så pæn, den her kant. Okay.
Han kan også sætte noget vellum på her ovenpå, inden man sætter bolcherne på, eller et eller andet. Det kan vi se på. Nu kommer de i hvert fald til at sidde sådan der. Ja. Jeg tror ikke, de bliver så svære at se. Ja. Det tror jeg ikke. Jeg tror, det er fint nok, som det er. Skal vi have en grøn på? Det kan godt være, at vi bare skal have en rød og en grøn og en og den orange på der. Jeg tror, det er godt nok. Det gør ikke noget. Det er fint med det. Nej, ikke den her, fordi det er jo hvid på hvid, så der farver jeg ikke kanter. Det vil jeg ikke gøre. Hvis det nu var brun, og så, hvad det hedder, jeg skulle have det over på noget kraft, så ville jeg nok svært kanter. Lige på den her, der gør jeg det ikke. Men det kunne man gøre, man kunne lægge noget guld eller sølv i kanten også. Hvis det skal være pænt, sådan agtigt. Og så skal man ikke spare på limen, når det er sådan, man bruger det her sådan noget akvarelkarton her, fordi det er jo altså lidt, bøjet jo, ikke? Så der skal være, det skal være noget godt og stærkt noget, der skal lime det, ikke? Sådan, ikke? Og så sætter jeg den på sådan der. Ikke? Og så tror jeg, det er fint med dem her. Jeg vil ikke lime dem sådan fladt ned. Det skal man passe på med nu. Jeg limer sådan set kun i midten. Sådan at kanterne stritter lidt, det gør ikke noget for min skyld. Så jeg kommer bare lidt lim på herinde på midten. Det gør også, at det er nemmere at se det. Ja. Sådan. Så falder de ikke sådan i. Sådan. Og så tager vi en rød lige der. De er altså fine, de her bolser. Jeg synes, de er så søde. Man kunne godt lægge en farve i. Man kunne lægge en hvid i, hvis man sådan ville lave et rødt og hvidt stribet bolser, ikke? Sådan. Se lige der, hov. Nu er det ikke så nemt at lime på, fordi det her over, det er der, hvor der er noget af det her pasta her. Så tager vi en af mine små tekster her. Jeg har en her, hvor der står, du er for lækker. Den kan vi sætte på hernede. Hva? Bolsje lækker. Jeg vil bare bruge en almindelig hvid, hvis det er det her, sådan en. Og lægge indeni. Det kunne man godt. Jeg tror lige, vi tager den her, ligger hernede. Sådan. Og så sådan der. Så kan der stå duer for lækker hernede. Ja. Det kunne da godt stå. Hvis jeg kan finde nogle skumfiduser og sætte det fast med. Dem havde jeg også lige før, og de er også væk. Ej, altså, hva? De er herovre. Så. Nu er det snart jul.
Er folk ved at være klar til det? Det bliver jo sådan lidt en anderledes jul, tror jeg, i år, gør det ikke? Det er i hvert fald slutten af julefrokost, så tænker jeg. Ja. Gud, om jeg nogensinde jeg får rene fingre igen. Sikke noget, hva'? Så. Du er for lækker, siger jeg så her. Sådan. Så har vi tre af de her kort her på den måde her. Det er jo heller ikke dårligt. Den her, den smider jeg ikke ud. Den kommer jeg hernede sammen med min dej. Så har jeg den til en anden gang. Hvis jeg skulle få lyst til at bruge den til noget. Ja. Sådan. Så har vi da, vi har været effektive, hva'? Se lige der. Vi kan lave den lille her også. Ja. Så kan jeg få min lyserød, eller hvad? Ja. Ja, de må i gang, Pia. Den her, den har jeg lavet med Victorian Velvet, og så med grå. Og den synes jeg faktisk, jeg er så begejstret for. Så den tænker jeg, jeg vil lave lidt af igen. Den er her, Victorian Velvet. Vi kunne så skifte den blå ud med den, der hedder Weathered Wood. Det kunne være rigtig pænt, tænker jeg. Ja. Og det her, det er også den, der er 200 grams. Og den passer her til, kan I se. Den er skåret ned. Det her, det er 10-10 kort. Så den her, den er 9x9. Ja. Så nu laver vi lige sådan en lille en her. Og det er jo fantastisk med sådan nogen her, fordi så kan man jo bare lige sætte en lille tekst på. Jeg har jo de her nye tekster over fra hobbyboden. Der kan vi sætte en af dem på. De er så fine. Vand. Og sølv. Hvis jeg kan finde den igen. Der. Ja. Så det er det, vi gør. Eller jeg gør. I gør jo ikke noget. I sidder bare og hygger jer. Nu kommer jeg vand på her. Og så tager jeg Victorian Velvet. Og kommer lidt af det på her. Ja. Sådan. Så tørrer jeg det først, tænker jeg. Nu er det et lille areal, det her, så jeg skal passe lidt på, at jeg ikke kommer. Få lavet alt for meget ballade, ikke? Sådan, så tager jeg min Weathered Wood. Kommer lidt i der, hvor jeg stadigvæk har lidt vand, ikke? Sådan. Og så tørrer jeg. Ja, det er ligesom at lege med alkohol, ikke? Det her, det lugter bare ikke så grimt, og man får ikke sådan en slem hovedpine af det.
Jeg ved ikke, om det ligner en million. Men det kan da i hvert fald... De er i hvert fald sjove, ikke? Så kommer jeg lidt mere den lyserøde i her. Eller Victorian Velvet, ikke? Sådan, den har jeg også i oxid her. Så det er den, vi kan spraye med, den lyserøde her. Den splat lidt med, ikke? Jeg har også den blå, tror jeg, hvis jeg er heldig. Nej, den har vi ikke med. Vi har kun Victorian Velvet med her. Det er også godt nok. Så splatter vi med lidt af den lyserøde her. Victorian Velvet. Det er en af mine absolutte favoritfarver. Sådan. Okay. Og så kan vi give den lidt vand. Så de ligesom oxiderer. Okay. Og så tørrer vi. Og det var da voldsomt, Susanne. Det må jeg da nok sige. Du går da til den. Det sjove det er jo, at den der lyserøde, den bliver jo sådan lidt blå indeni, når man den får lov til at oxidere. Så passer det jo lidt med det andet, kan man sige. Så går det jo rigtig godt. Nu tager vi så lige vores stempler igen herovre. Ja. Og så ser vi, hvad vi skal bruge. Jeg tror, vi skal herned, og så skal vi have... Jeg skal lige se, om jeg kan finde den. Der mangler en her. Den er her. Det tror det er sådan noget der, vi skal ud i. Ikke? Det skal være sådan lidt yndigt, det her, tror jeg. Og så skal vi jo have vores tal igen, ikke? Jeg skal lige se, om vi ikke har nogle mindre tal. Det har vi ikke. Ikke sådan lige. Der er den der. Jeg har mistet det stempel herovre. Det skal jeg have fundet igen. Det må ligge nede i kassen et eller andet sted. Det er jo ikke godt. Sådan. Det er ligesom om det er lidt stort det her. Vi tager det, vi har der. Så længe vi tager det. Okay. Så tager jeg den her smukke skriveskrift her. Okay. Sådan, ikke? Så tager vi, vi skal have mit femtal på, ellers så går det galt, ikke? Det skal vi have der, ikke?
Nu har jeg et par hvælpe, der er vågne. Det gør lidt ud. Sådan. Så. Og tager vi den her, tror jeg. Hej. Sådan. Sådan. Og så skal vi have noget sølvsplotter på. Nu må I snart kunne det. Og det var da voldsomt. Ja, de sover. Nu er de lige vågne. Der faldt et par stykker af dem. Så nu var det ikke så længe, inden de vågner. Så tager vi lidt sølv på her, ikke? Sådan. Nu har I også set det her mange gange, så nu kan I godt huske, hvordan man gør. Ikke? Nu behøver I ikke engang at se filmen igen. Så kan vi tage et af de her fine nogen her. Måske et kram. Det kunne vi nok godt trænge til. Grib dagen. Hallo. Bare fordi, den er jeg ikke så vild med. Grib dagen bliver for stor. Jeg tror, vi tager en kram. De er rigtig fine, de her. Der er også et tak her. Vi tager et kram. Og den laver vi i sølv. Se her er sådan en spejlesølv. Den laver vi en kram i. Ja, alle har brug for et kram lige nu, ikke? Så. Sådan. Så kører vi lige den her. Så. Så ser vi, hvordan den passer fint her til. Se. Det kan kun blive godt. Det synes jeg. Så har vi vores lille kortbase her. Jeg skal lige have tørret den her. Se her, hvor fint den blev. Nå. Smuk er den. Du skal vaske dem i opvaskemiddel. Bare en tur i opvaskebaljen. Ikke opvaskemaskinen, vel, men opvaskebaljen. Jeg tager lige kanten igen. Så bliver de gode til at klistre igen. Så plejer jeg at gøre, når mine de ikke vil klistre mere. Og det er både de klare og de her røde gummistempler. Det er det samme. En tur i opvaskebaljen, så går det fint. Så. Jeg tror ikke, man skal stoppe den i opvaskemaskinen. Nu har jeg ikke nogen opvaskemaskine, så de kan komme på. De kommer i opvaskebaljen sammen med opvasken. Så. Skal jeg dreje det en kvart omgang til højre, sådan her? Er det bedre?
Kan du bedst lide det? Er det godt sådan der? Eller hvad, Jette? Jeg er ligeglad med, hvordan den vender. Synes du, det ligner en sejgud? Nej, jeg skal ikke tage mig i ansigtet. Nej. Det må man jo heller ikke i de her coronatider, må man ikke tørre sig i ansigtet. Vel, sådan. Ligner det en sejgud? Så skal vi lige have den her på. Jeg skal prøve at se, om jeg kan lave sådan nogle skumfiduser her, der er lidt aflange og tynde, ikke? Til de her. Så jeg kan hæve det lidt fra underlaget, hvis jeg er heldig. Så. Sådan. Man skal lave nogle bogstaver, der er store nok til, at de passer til en skumfidus. Det er så træls, det her. Bitte noget her, ikke? Det synes jeg i hvert fald. Nu får den ikke flere. Ja, der skal være et skrivefelt herinde i. Jeg kan ikke lide, at man skal skrive på det her. Så der vil jeg sætte et skrivefelt indeni. Og jeg laver dem altid sådan, så de kan stå op. Der. Kram. Sådan. Så bliver den fin. Og som sagt, så kan man jo godt sætte nogle palperler, hvis man vil det, eller noget andet herpå, ikke? Jeg kan bedst lide, de er sådan her. Det er fint. Med det. Og så er det rigtigt, så skal der et skrivefelt indeni. Det vil jeg nok gøre. Jeg synes, jeg plejer at have nogen herovre bagved. Hvis jeg er heldig. Så har jeg et lige her, ikke? Det vil jeg sætte indeni her. Sådan. Så. Og det er et fint lille kort. Ja, den her kunne man godt sætte musgummi under. Nogle af dem, de er så tynde, så det er næsten umuligt. Fordi musgummi, når man stanser det ud, så bliver det lidt større end bogstaverne. Så skal man lige vente på, at det trækker sig sammen igen. Det udvider sig en lille smule. Så. Nu har vi også lavet mange kort i dag. Tre, og så det, jeg har lavet i forvejen. Ikke? Sådan. Hvad siger I så?
Det var dejligt lige at komme lidt væk fra det der julehalløj, synes jeg. Jeg har ikke helt pakket julesagerne sammen, men det var ikke længe, det kan jeg godt mærke. Det var ikke ret længe, inden de forsvinder ind i et skab. Og så kigger vi ikke på det før til oktober næste år, tror jeg. Ja, nu vil jeg give mig til at rydde op. Nu skal jeg zoome ind på dem her, så kan I kigge på dem, mens det er sådan, jeg rydder op, og så kan I sige pænt farvel til hinanden. Og så ses vi igen på onsdag til til hygge igen, hvis I skulle have lyst. Jeg ved ikke lige, hvad vi skal lave på onsdag. Men det finder vi nok ud af inden den tid. Ja, godnat, og tak til Dagny og Lene. Og tak til jer. Og husk, der er link under neden. Og brug endelig vores link hernede. Så vi kan... Så får vi en lille smule provision på det. Og det er jo en god ting. Og det koster ikke jer noget, vil jeg sige. Prisen stiger ikke af den grund. Så det er altid godt. Nu zoomer jeg lige ind hernede, så rydder jeg op rundt om her. Sådan. Ja, nye behov. Ej, i dag, der var det ikke så slemt, vel? Det må I ikke sige, at det var voldsomt. Så højt, Charlie. Ja. Ikke så højt, ikke så højt. Nej, stille og roligt. Thank you.